Et af de områder, vi arbejder med på centret, vedrører forholdet mellem selvet og andre. Er selvet noget, man kan være alene eller kun som del af et fællesskab? Er selvet med andre ord socialt fra starten af? For at kunne kaste lys på de her spørgsmål, der har vi fundet det frugtbart at kombinere filosofiske, teoretiske overvejelser med indsigter fra udviklingspsykologien og psykiatrien herunder studiet af autisme. Hvorfor er det interessant at anlægge et udviklingsmæssigt perspektiv på selvet? Blandt andet for at kaste lys på spørgsmålet om, hvorvidt selvet er noget statisk, noget der forbliver identisk fra fødsel til død, eller om det snarere er noget dynamisk, noget historisk, noget der er under bestandig udvikling. Tænk på spædbarnet. Er spædbarnet et selv fra fødslen af? Er selvet noget medfødt, eller er det at blive et selv tværtimod noget, der fordrer udvikling og interaktion med andre? Hvis spædbarnet er et selv fra fødslen af, ja, på hvilken måde adskiller det sig så fra det selv, som den modne, reflekterede sprogbruger har? Hvis spædbarnet ikke er et selv, ja, hvornår bliver det så et selv? Er det først, når barnet bliver i stand til at kunne bruge sprog, når det bliver i stand til at kunne betegne sig selv med ordet jeg? Er det, når det kan genkende sig selv i spejlet, eller når det kan have erindringer og fortælle historier om sig selv? Jeg har i min egen forskning fundet det frugtbart at skelne mellem forskellige aspekter eller dimensioner af selvet. Nogle af disse aspekter er medfødte, andre er nogen, der fordrer social interaktion. Og grunden til, at det er nødvendigt at foretage denne distinktion imellem forskellige dimensioner og aspekter, ja, det har netop noget at gøre med selvets kompleksitet. Vi kan ikke nøjes med et enkelt begreb om selvet. Vi har netop brug for et mangefacetteret begreb, hvoraf nogen som sagt er medfødt, andre er nogen, der kommer til igennem udviklingen. Men grundlæggende set kan man sige, at det er vigtigt for os at understrege den interaktion, der kan ske mellem filosofi og udviklingspsykologi. Konkret empirisk forskning. Filosofien kan udstikke teoretiske rammer og komme med inspirerende input til den konkrete empiriske forskning. Og omvendt så kan den konkrete forskning udfordre de filosofiske analyser, kan stille spørgsmålstegn med nogle af de begrebslige distinktioner, vi foretager. Sammen kan man komme væsentligt længere, end hvis man blot arbejder hver for sig.